Altså, nu skal jeg her det seneste stykke tid, der er jeg egentlig tænkt på at lave en vlog, og det kommer så af, at jeg i starten ville lave en vlog og så videre der, men jeg har ikke rigtig tiden til det, så jeg bruger hellere bare 10 minutter på at så lave de vlogs her. Det kommer til at foregå, at jeg besvarer en masse spørgsmål, som jeg eventuelt kunne stille mig formspring, hotmail, Facebook, alt hvad jeg begærer. Nej, som sagt, de kan stille mig en masse spørgsmål, og jeg besvarer dem gerne. Og nu skal jeg sige alle sammen, men det er stort set alle sammen. Der er et par latterlige spørgsmål, jeg måske godt kan finde på, altså, hvis det kommer til et stykke af det. Nej, men som sagt, de stiller en masse spørgsmål, og jeg besvarer. Og jeg kommer nok til også at smække en masse links hernede med min YouTube-account, Facebook og så videre der. I kan bare gå ind og spørge. Og som sagt, så har jeg også i sådan så besvaret dem over hotmail, og der har jeg simpelthen tænkt mig, hvis der er folk, de nu vil spørge sådan så andre personer, folk der kunne få ondt i røven over det, så kan de bare gå ind og så besvare det i stedet for. Jeg ved sgu ikke egentlig, hvad jeg skal med at sige. Jeg synes sgu egentlig i forvejen, at det tænker jeg kan. Det er første gang, jeg prøver det. Så jeg er sådan lidt på barbunden i erfaring med det. Og derfor der håber jeg sgu heller ikke, I får overvælde mig. Fordi det er bare et forsøg. Så lad os lidt mere for andre personer, som jeg måske har mistet kontakten med. Kan følge med i, hvordan jeg har det der. Ja, det med visuelt, bare skulle sidde og læse op for og så videre der. Nej, men jeg vil svare dem, og I stiller spørgsmål og læser dem, så er det det. Jeg kommer til at lave det i vlogs her, som I ser, og det kommer til at lave løbende. Jeg har også planer om at så lave en i morgen på skolen, sammen med nogle kammerater i klassen. Så der skal vi sikkert også have en masse sjov ud af det. Det her det er mit TX13, og det siger bare lidt om, hvor akavet det her det er for mig. Så, nej, jeg er fuldstændig på bare bund. Men jeg håber, jeg hører fra jer alle sammen. En masse gode spørgsmål, og jeg besvarer dem. Så er jeg glad. Jeg håber, I vil støtte om omkring det her. Eventuelt dele den med jeres venner. Så der vi kan få en masse sjov ud af det. Flere spørgsmål lidt bedre. Og så tager vi det lidt derfra. Så. Nej, i det korte og lange, så må jeg have en rigtig god aften. Og så håber jeg ellers, at I vil stille en masse spørgsmål.